føles til bunds. Det her er det vigtigt. Det her er det vigtigt at føles til bunds. Can I call you Rose? Cause you're sweet like a flower in bloom. Godmorgen og velkommen til min officielle første YouTube-vlog. Vi har så taget hele vejen herop i det nordjyske. Jeg har også lejet et sommerhus, fordi det er nemlig Aalborg Karneval. Og selvom mange måske siger, at Aalborg Karneval er lige med druk og hygge sig og alle de ting, så er det selvfølgelig også det. Men den her vlog kommer faktisk til at handle om noget helt andet. Jeg skal ud selvfølgelig og opleve selve festen, være sammen med en hel masse fede mennesker, men sidst men ikke mindst også netværk og faktisk give jer et indblik i, hvordan det faktisk egentlig er at være en iværksætter, der prøver nu her at lære fra sig på de sociale medier. Så egentlig er det bare tilbage at sige, at jeg skal ind og have noget morgenmad, jeg skal have noget yoghurt, så skal jeg hurtigt afsted med en taxa mod Aalborg, og så bliver det bare en pissefed vlog. Vi ses folkens. Ja, gør du? Vi frontede jer, og Max løber i munden. Hallo, må jeg ikke lige få et billede? Kunne man måske lige være med i et klip eller noget? Ja. Det kommer an på, hvad du gerne vil snakke om. Hvad vil kameraet snakke? Det er det spørgsmål. Kameraet vil gerne vide, hvad din drøm er. Min drøm er? Altså, lige nu er mig og min far i gang med at starte et selskab. Hvad hedder det? Sådan noget AI. Jeg er ikke helt sikker på, hvad det hedder. Jeg har lavet fuck. Jeg skal fuldt til der. Ej, men jeg har lavet en hjemmeside indtil videre. Det er hvor AI de svarer mails og pis og alt det der man bruger røve meget tid på, men ikke gider bruge tid på. Altså systemoptimering? Ja. Så for det. Så nu har vi lavet hjemmesiden indtil videre. Vi har ikke skrevet sådan noget nu. Så jeg bare tænker os bare fyre 200 mails af dagen-agtigt. Hvis du bare kan fyre lige så mange mails af, som du fyrer breezer, så tror jeg nok, det skal lykkes. Ja, det skal det i hvert fald. Sindssygt. Fuck, god dag. Altså, vi kan tage en fucking varm karne. Det er til en, jeg ved ikke, et eller andet lort. Sexy boys, så er vi her. Vi skal jo lave nogle damer i dag. Stiger ved dig. Du er manden, Oh shit, ej, sorry. Det gør ikke noget, bro. Det gør ikke noget. Sorry. Jeg har en dublet, tror jeg, derhjemme. Seriøst, fuck hvor fedt. Hvad er det nye mærke? Det kommer snart. Jeg skal lige færdiggøre det. Må vi lige få billedet sammen? Ja, selvfølgelig. Skal vi også lige have et billede? Fucking top, boys. Skal vi tage et billede? Hurtigt billede. Ja, selvfølgelig. Og sorry, fordi jeg spiller. Nej, det gør ikke noget, bro. Ja, tak. Ja, selvfølgelig. Så kommer han alligevel jo. Vi kan nære, men hygger I? Vi kører med. Ja, vi hygger. Det er faktisk fucking sjovt. Jeg mødte de her boys her i toget i går, og vi har købt samme togbillet. Vi er nødt til at sidde sammen. Ja, du prøver at tage min plads. Top G. Ja, selvfølgelig. Ja, prøv nok at så. Du bonger mig. Hvad er det, I drikker ikke? Nej, overhovedet ikke. Nej, det er i skov. Hvordan går det i skov? Det var godt, så det. Fik I nogle gode shoots? Nej, vi gjorde det faktisk bare i haven, bro. Jeg var så træt. Men på det her, altså, vi sad sådan, det her
det var den, der det er også en god sætning. Helt klart, helt klart. Ja, det er fucking nice. Mit navn er Peter. Jeg er ikke engang fyldt 20 år endnu, og jeg har lavet et million-exit på min første forretning. Men inden jeg gjorde det, så tabte jeg over 1,6 millioner kroner på 3 fejl, som jeg vitterligt håber, du aldrig nogensinde kommer til at begå. Skal jeg lige få et eller andet sted, så kan jeg lige skrive til at sige det? Ja, 100. På snap. Ja. Har I været med til mig op og drikke i morges? Ja, vi så klokken 6. Altså, ja, fy for helvede. Jeg er fuld, han er helt god. Nej, sgu da ikke for. Hold op, hvor er du oppe, gamle. Ej, men altså... Du er langt oppe. Hvad? Du er rigtig langt oppe. Ej, bro, du skulle se derovre, bro. Du bliver nødt til at gå væk fra kameraet, fordi der var så mange mennesker der. Ja, med respekt. Du kan jo ikke gå ind. Du er nødt til at logge ind. Du kan jo ikke gå ind i min... Jo. Du kan det jo ikke. Bare ikke med kamera. Du kan det ikke. Du har ikke spurgt om billede. Jo, du har billet til Kilde, ikke? Hvad? Billet til Kildeparken. Jo. Jeg har den heroppe, bare så den ikke... Jeg synes, den ikke giver mig. Nej, bro, det er over, hvor vi sidst ikke. Hvad? Det er fandme god fyr. Ja, i lige måde. Lad os finde ud af noget senere. Jeg holder lige en pause for det her, så lad os finde ud af det. Okay, så vi har lige sat os ned på en café her. Jeg skal lige have en hurtig bid mad og en pause for karnevalen. Virkelig fucking fed oplevelse. Næsten lige så fed som Roskilde Festival sidste år. Det fik mig basically til bare at tænke over hele den der ting med, at jeg jo faktisk havde det alkoholmisbrug for nu snart et år siden, i forhold til nu, hvor jeg slet ikke overhovedet drikker alkohol. Og den der misconception om, at man i samfundet ikke kan have det sjovt, eller ikke kan være en del af et fællesskab, eller gøre noget fedt, uden at man skal være pisse stiv, for at sige det mildt. Det er bare virkelig noget, jeg føler, man burde gøre op med, fordi man kan sagtens, altså I har lige kunne se det derude, og jeg synes faktisk personligt selv, at jeg synes det er federe at være kontrol, end faktisk at drikke. Så jeg tænker egentlig bare, at det var et hurtigt take, jeg vil komme med. Jeg skal til at få noget mad nu her. Skal vi ind til Kildeparken og prøve at se, hvis der er nogle fede koncerter, og så det ellers bare videre ud i natten nu. Ja. Afvist en kiss, 2 kiss til sidst blev nødt til at undskylde mig. Jeg var trip, sig til din lille ven, en tag 2 skridt tilbage, slap af. Okay, så klokken den er næsten 12 nu, og det blev sgu lidt sent i går. Som I selv så på videoen, så blev der taget en hel masse billeder. Jeg havde faktisk lige lidt mærke til her, da jeg stod op. Det var fucking skørt. Altså udover at jeg selvfølgelig ikke drak noget alkohol, så har jeg gået 25.688 skridt i går. Og så efter midnat 7.000 skridt. Det svarer altså til over 33.000 skridt på en dag til Aalborg Karneval, som jeg tror er lige omkring de 25-30 km. Der blev i hvert fald gået nogle skridt, og der er i hvert fald også en sjov oplevelse, vil jeg faktisk sige. Fordi at der blev faktisk netværket med en hel masse gode mennesker. Det var sjovt at se en hel masse unge mennesker også bare have det sjovt at hygge sig. Og så synes man ikke mindst, så det festivaler jo ikke kan, eller Aalborg Karneval, Roskilde Festival og så videre. Det var det der med, at der er så fucking god stemning. Så det var bare fedt at se så mange unge mennesker have det sjovt at være glade, men også selvfølgelig synes det er fedt, at jeg ligesom var derude og ligesom fik snakket med en hel masse faktisk om deres drømme og hvad det faktisk er, de egentlig vil opnå med deres liv. Så ja, jeg ved ikke, hvis I kan høre og se det, men jeg er selvfølgelig en lille smule træt. I dag så skal vi få spist noget morgenmad. Vi skal faktisk også få filmet nogle lidt andre ting. Så skal vi egentlig bare få lavet lidt work, og så er det tilbage med flyveren til København her klokken 6. Så egentlig bare i gang med at spise noget skyr, og så kører vi derudad. Så er vi simpelthen kommet til Aalborg Lufthavn, og jeg har også lige fået en bid mad. Faktisk i dag, det eneste vi har gjort, det er at filme en virkelig god og interessant og selvfølgelig også vigtig YouTube-video omkring hele min iværksætterrejse, og hvordan det var, jeg faktisk egentlig stiftede Dublé, og hvordan det egentlig hele foregik. Der er egentlig faktisk bare tilbage at få spist noget mad. Jeg vil lige prøve at vise nogle klip af den her YouTube-video, fordi den betyder sindssygt meget for mig, og så er det egentlig bare ellers tilbage mod København. Jeg sad på en stentrappe over 20 meter oppe og var klar til at tage hoppet. 2 år senere havde jeg omsat for over 15 millioner kroner som en 17-årig gymnasieelev. Welcome aboard. Once you find your seatbelts to the side and let your fellow passengers by. This is an almost full...